Brisa, velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Og velkommen til VM. VM er i gang, og Brasilien er i gang, Danmark er i gang, alle de andre hold er i gang. Det kører godt for Danmark, og det kører mindre godt for Brasilien. De spillede 1-1 i deres første kamp. Men i deres kamp, der scorede deres nummer 11, Felipe Coutinho, et drømmemål. Virkelig flot base af Coutinho, og i den her video, på et tidspunkt senere, der vil jeg prøve at se, om jeg kan gengive det her mål. Derfor så har jeg den brasilianske trøje på i dag med nummer 11. Selvom det måske godt kan snyde lidt, for da jeg købte den her trøje, der var det faktisk Neymar, der havde nummer 11. Nummer 11. Der står desværre ikke Coutinho, der står Neymar. Jeg skal have skaffet mig et nyt stativ, og det skal jeg ud i et shoppingcenter, for hvis I ser her. Og der røg benet af. Og det virker stadig, man kan godt stille det, men det er lidt ustabilt, så jeg må ud og købe nyt. Nu er jeg i bilen, og ud og shoppe, ud og spise, og så ud og se, om vi kan lave det her Coutinho-mål. Det bliver svært, men vi forsøger på det. På farten, så er vi lige til højre her. Vi fokuserer på, hvor vi kører. Ind i shoppingcenteret. God frokost, toiletter, nuggets. Er det her? Det var det. Jeg vil være med nu. Han er ikke færdig. Hvorfor et hoved har du det? Det skal være et forbillede, Peter. Det skal ikke være en pandekagehoved. Men det kan jeg godt for musklerne. I hvert fald for mine. Min gode kammerat. Skal vi have tre, jo? Jeg får tre. Jeg skal have to. To stykker til Brise. Her kommer Messi. Kom på banen. Du skal lege Coutinho, ikke Messi. Coutinho her. Der var faktisk stolpe ind. Så er vi kommet ud på banerne, hvor jeg i samarbejde med Peter skal se, om vi ikke kan gengive Felipe Coutinhos mål. Det er altså et skud med indersiden herude, lige for feltet, som bare er kølet hele vejen over et lange hjørne. Det er ikke sikkert, jeg kan få det til at ligne 100%, men jeg vil give det nogle forsøg, og så må vi se, hvor godt det går. Så er der lignet op. Kamerastativet er lidt lavere end normalt, men jeg tror, det går. Peter, han kommer til at gå ind i målet her, og så skal jeg se, om jeg kan lægge den over i det lange. Jeg har også lidt under Peter derinde, at han skal hente alle mine bold. Selvom det var mig, der rammer stolpen og skyder den væk. Han får også lidt motion der. Det er godt, Peter. Enten så er jeg uheldig, ude af form, eller så er jeg bare god til at ramme overliggeren. Jeg ved det ikke. Det er også vildt, at det ikke går ind på nogen af dem. Det rammer bare overlægger hver gang. Den vil ikke ryge stolpen, så jeg tror, vi kører med i den, vi lige har lavet. Jeg giver simpelthen ikke blive ved. Rammer overlægger, stolpe, op i krydset. Det er sådan lidt blandet. Den vil bare ikke ramme lige præcis samme sted. Brise, du failede i dag. What a way to start for Brazil! What a hit from miles out! Coutinho! Så er vi kommet over på en anden bane, hvor vi så, der var et amerikansk fodboldmål. Det vil sige den der gule ting, I kan se der. Og mig og Peter, vi kører en lille challenge nu. Det gælder om at ramme overliggeren inde bagved, det vil sige overliggeren på 11-mandsmålet. Og her bliver det lidt svært, fordi man må ikke bare give den masser af far, så ryger den altså for langt, fordi den skal lige over den første, og så skal den dykke. Er klar? Sting, saks, papir. Okay, Peter vælger. Du starter. Der er et yndigt land. Okay. Lige inden vi går i gang, så skal jeg lige sige, at vi spiller til 3, så det vil sige, at man skal ramme overliggeren 3 gange. Den, der først rammer 3 gange, vinder. Så lad os bare komme i gang. Det er så tæt på. Nej, jeg er slet ikke nok. Peter, han går efter den anden overligger. Ej, det er 2 gange lige over, mand. Frustrationer. Ja.
Ligger den? Nej. Hvordan kan man ramme, når man laver to så dårlige skud, og så har man en, der bare sidder midt på? Sådan! Så er han back in the game, man! Wow, det er vigtigt. Så Peter, kender du den der? Nej. Nej, det er lige over, det er lige over. Nej. Ja, den rammer faktisk to gange, men det tæller kun for én, Peter. Fuck! Peter! Peter! Jeg laver lige dansen, så hjælper det. Nej! Ja. Jeg kunne mærke, at den fik mig. Nej! Og jeg startede, så Peter han har nej. Ja! Han gør det lige! Ja! Nu skal jeg ramme. Og Peter han har et skud, så rammer han nu. Så er det nu at gøre, så kan det være, vi skal ud i en sådan def. Men lad os nu håbe, Peter han brænder. Så nu. Jeg tager et kig, jeg går efter ud. Ja! Han er kæmpe, han tager en kanal. Det var faktisk meget svært, jeg lige havde regnet med, fordi du må ikke skyde. Du må ikke lave for høj en bue. Du må ikke skyde for hårdt, så ryger den over, så det skal nærmest bare den lige over, og så skal den dykke ned, og så skal den ramme. Der er sindssygt vind lige nu. Tingene blæser væk, og jeg er kommet et nyt sted hen. Jeg fik dystet imod Peter. Jeg fik banket ham i overligger over den anden overligger, og nu er jeg sammen med min makker Tobias. Og mig og Tobias, vi skal lave lidt til min og hans musicali. Hvis I ikke allerede følger os på musicali, så kommer det lige frem her. Og det vi skal, det er, at vi skal sparke nogle bolde ned i den skraldespand. Så nu kommer der en masse klips, hvor mig og Tobias, vi forsøger at sparke bolden ned i skraldespanden, som er filmet til musicali. Så gå ind og følg os. Nu går vi lige her. Tak for det. Så blev der sparket i skraldespanden. Der var et par gode. Ikke alle sammen var så svære, men der var alligevel et par stykker, som kræver en lille smule, især den her. Det ser måske ikke så svært ud, men tricket er rigtig svært at udføre, det er rigtig svært at styre, så det vil sige, det er rigtig svært at få den lige præcis hen i skraldespanden. Havde det været længere væk, så havde det været endnu sværere. Men lige nu, der er vi kommet op på et tag, hvor man har en rigtig lækker udsigt. Tro det eller ej, så kan det faktisk blive endnu bedre, og det kan det ved, at jeg går herop. Så nu går vi lige herop. Prøv lige at se her. Tobi, hvad siger du til det? Er det ikke meget lækkert heroppe? Det er fantastisk. Jeg er vild med det. Der er ikke så mange heroppe i dag. Jeg tror, det er fordi, der blæser lidt. Hvad, skal vi lige se det lækkert hurtigt? Det er lækkert. Ja. Nu går vi lige herop, Tobi. Kom. Tobi, prøv at se de stole her. Telefonen frem. Skal vi så ikke lave en... okay. Pas lige på, at du ikke ødelægger det. Hvis jeg nu lige tager telefonen frem, skal vi så ikke lige lave en musicali her? Jo, det er fedt at lave en musicali. Så lægger jeg lige det her kamera, og så bruger vi mobilers. Olé, Tobi Larsen! Hey, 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 hey! Ej, det er altså lækkert heroppe. Wow. Prøv at se, om du kan følge med, Tobi. Rundtosset. Jeg er virkelig rundtosset.
Nå, det var lige lidt hygge heroppe. Vi fik taget en masse billeder heroppe og fik lavet lidt af hvert. Også lidt lækre tricks til Musical.ly. Så jeg er kommet hjem. Dagen er slut. Og det har været en dag, hvor der er sket lidt af hvert. Jeg fik slået Peter i en challenge. Og jeg prøvede at gengive Philippe Coutinhos mål, selvom det ikke gik helt så godt. Jeg fik lavet en masse gode skud, men jeg fik ikke ramt stolpen og ind. Det er meget sjovt. Det er som om, at når man skyder efter stolpen, så laver man gode mål. Eller rammer overlæggeren. Men når man så skyder efter at lave et godt mål, så rammer man tit stolpen og går ind. Men det var egentlig det. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Tusind tak fordi I så med. Like den, abonner på kanalen, hvis du er ny. Og tilføj mig på de sociale medier. Der kan I også følge med i, hvad det er, jeg går og laver hver eneste dag. Især på Instagram. Instagram Brian Brise. Der kommer en masse lækker video op på story. Ses!